stærke, fordi de her deltager, de skiftes. Det er katastrofalt, det der sker. Der kommer et galon slag ned og slår lige omkring Jonas Sløssel, der går i græsset. Det er simpelthen en skandale, det vi er vidne til her i Viborg. Et kanonslag, der går af lige ved siden af Jonas Sløssel, der lægger sig i græsset, tager sig til baglåret. Selvfølgelig et kæmpe chok. Vi kan så også se Thomas Thomasberg inde på banen. Tag ud til tabet, og det er sindssygt, det der foregår. Han er selvfølgelig en farlig situation for at løse. Prøv at se her. Det bliver kastet ind. Og der står han altså en meter fra, og det er selvfølgelig et kæmpe chok for ham. Og fuldstændig uacceptabel. Og han kigger mod tribunen her, og vi ser igen situationen. Jonas Sløssel, der tager sig op til tændingen, mens vi ser